Vitalitet! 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 Gro! Du ændrer kraft! Gro ud, min dame! Og udstråle verden op. Og udstråle verden op. Jeg har mistet min urkraft. Min depression. To armlængder af modstand og vælging trods sød. Løvstød. Men inderst inde, i den indre! Men inderst inde, i den indre livsflamme, gror kraftens vitalitet. Den har bosat sig i min sjæl, hvor den har hus. Nu går den rundt i menneskekroppen og lyser op i sin mørke afgrøde sind. Fader sin livs vitalitet over mine omgivelser, som jeg møder på min vej. Vitalitet.